Hej alle sammen, velkommen tilbage til min YouTube-kanal, og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave endnu en What I Eat in a Day. Det er en video, som jeg selv synes er sindssygt hyggelig at filme, og det tyder også på, at I synes, den er rigtig hyggelig at se. Så det er altså sådan en, vi skal lave igen i dag. Sorry, at der lige er lidt rod om bag her. Hvis I har set min sidste video, som er mit sidste flyttevlog, så ved I hvorfor. Og jeg linker den lige heroppe i kortet, så I kan se den. Men klokken er nu ved at være 8:30. Jeg har lige været i bad, og jeg har lagt en bolle i ovnen. I går morges bagte jeg boller. Det gør jeg et par gange om ugen. Jeg synes, det er sindssygt lækkert at have friskbagte boller hver morgen. Så nu har jeg lagt sådan en i ovnen, så den er helt lun. Om morgenen plejer jeg også at spise peberfrugt og nogle tomater. Og lidt juice. Jeg elsker den her fra Innocent, som bare er med noget ananas og passionsfrugt og citron, æble og mango. Den er virkelig, virkelig, virkelig lækker. Og så laver jeg også altid en kop kaffe, så det skal jeg selvfølgelig også have. Den kaffe, jeg laver om morgenen, er altid Nescafe Gold, fordi jeg har også en espresso-maskine. Men jeg kan bedst lide sådan noget Nescafe om morgenen, og så bruger jeg min espresso-maskine, eller Nespresso-maskine, til iskaffe. Jeg elsker virkelig sådan nogle snackpeber. Det spiser jeg hver eneste dag, og har gjort det i, jamen jeg tror nærmest siden jeg flyttede hjemmefra for over et år siden. Og her er bollen. Det er en gulerodsbolle med noget rugmel og noget grovhvedemel, og ja, sådan lidt forskelligt. Den er ret lækker. I dag der putter jeg bare smør på. Jeg plejer at putte både smør og ost på, men jeg har glemt at købe ost, så det har jeg ikke mere af, så det skal jeg ned og gøre senere i dag. Men det passer fint nok, for så kan jeg lige købe ind til min frokost. Jeg har det sådan lidt med altså sådan noget frisk bagte boller, eller egentlig bare også generelt, at man skal ikke spare på smøren. Der er ikke noget værre end sådan en nærig omgang smør. Det skal være sådan, at man kan smage det. Ægte jysk. Så har jeg altså sat mig med min morgenmad, og jeg sidder lige nede ude på min altan, som jo lige er blevet gjort i stand. Den er bare så hyggelig, så her der sidder jeg og spiser alle mine måltider. Jeg synes, det er skønt at sådan sidde lidt og bare ja, få lidt luft udenfor, og ja, bare sidde lidt for sig selv. Det nyder jeg virkelig sådan her, især om morgenen, der er det virkelig, virkelig skønt, at der er så stille. Lige nu blæser det lige en lille smule. Så nu er jeg i gang med at spise min morgenmad. Det begyndte simpelthen at blæse alt for meget udenfor, så det blev ret koldt at sidde der. Så nu er jeg altså rykket ind i stuen igen, men det er fint, fordi så kan jeg lige sidde og se et afsnit af Jane the Virgin. Den er jeg i gang med at se, og den er virkelig, virkelig god. Kæmpe anbefaling til folk, der mangler at se en god serie. Jeg er kommet til afsnit 18 i første sæson, og den er sker så meget godt derinde og dårligt. Den er virkelig god. Så er det altså tid til lidt frokost. Jeg har siddet og arbejdet ved computeren indtil nu, og klokken er ved at være sådan noget 1. Så jeg er pretty hungry. Og i dag der har jeg tænkt mig at lave en rugbrødsmad med tun. Og så selvfølgelig mayo, det skal der til. Og nogle radiser ved siden af, og en asparges og lidt feta. Det er det. Meget nemt og enkelt og simpelt og sindssygt lækkert. Åh, min ryg den klør. Så ja, nu skal jeg bare lige have taget vand ud af den her olie. Jeg plejer altid at tage olie i vand, man kan også få i olie. Men ja, jeg kan egentlig meget godt lide det i vand, og så er det bare sådan. Ja, så synes jeg ikke, det bliver så fedt. Især ikke, når der også kommer mayo on the top. En skive rugbrød. Yum. Den her, den bliver så anti-insta. Men det går. Så skal jeg bare lige have skyllet den her og knækket bunden af. Ja. Så skal jeg rense mine radiser. Jeg elsker radiser, og så især med salt til. Det er der bedst. Jeg har været i gang med at pakke noget tøj. Jeg har en hel masse tøj til salt, fordi jeg har været ved at rydde op i min garderobe, og fordi jeg simpelthen ikke har plads til det hele. Så vil jeg hellere sælge mit tøj rigtig billigt, og så
at nogle andre får glæde af det, i stedet for at det bare skal hænge og fylde hjemme i mig. Det synes jeg bare er så fjollet. Nu skal der noget salt og noget peber på. Så er min frokost altså served. Så nu skal vi hen og spise. Og jeg tager jer med. Håber at jeg kan holde jer sådan her. Det går lige. Ej, jeg glæder mig så meget gerne til sulten. Lad os gå hen til mit lille workspot. Jeg kan lige stille jer her. Så. Ja, så nu skal jeg bare have spist min frokost. Og måske lige se noget mere Jane the Virgin. Det er ikke så spændende. Det er lidt det samme hver gang jeg... Okay. Hver gang jeg spiser, så ser jeg altid serie. Og det er bare mega dejligt. Så jeg glæder mig til sådan nogen... Kan jeg snakke eller hvad? Så jeg glæder mig altid til, når jeg holder pause, fordi jeg så lige kan sådan få catchet lidt op på nogle serier eller nogle YouTube-videoer. Så nu skal jeg i gang med at spise. Jeg skal ud og gå en tur med Matti senere, så jeg skal lige have klaret en masse ting inden det. Så kom jeg altså hjem fra vores gåtur, og vi endte med at gå sådan noget 7,5 km. Det var mega dejligt lige at komme lidt ud i det gode vejr. Det var selvom altså sådan solen skinnede, men det var ret koldt, men det var fint. Og som I så, så var jeg lige nede forbi min lokale grønthandler og købte lidt ting til aftensmaden. Så tænker jeg lige ved sådan at vise jer ordentligt, hvad det var, jeg købte. Som jeg sagde, så købte jeg nogle asparges, som var de største, jeg nogensinde har set. Prøv lige seriøst se de her. Altså det er crazy. Det er seriøst vanvittigt, altså helt seriøst overvej det her. Jeg føler, det er sådan en bestørrelse med en stor gulerod. Så dem skal jeg have til aftensmad. Så kan det blive nogle aprikoser, mest af alt fordi jeg aldrig har smagt friske aprikoser, så jeg synes, det så ret lækkert ud. Nogle oliven, både nogle kalamata og nogle grønne oliven med mandler i. Det tænker jeg faktisk, jeg skal have lidt af nu. Jeg er lidt sulten, så jeg tænker, at det er en god idé inden aftensmad. Klokken er blevet sådan noget 5. Så det er alligevel lidt tid, siden jeg har fået noget at spise, så det er nok en meget god idé med en lille snack. Og til sidst købte jeg nogle vildbrød, som bare så mega lækre ud, som jeg også tænker at spise i dag nu. Som jeg nævnte tidligere, har jeg lige sat en hel masse tøj til salg. Så nu skal jeg lige, imens jeg spiser mine snacks, lige svare på beskeder angående det, sådan at jeg kan få sendt alt tøjet i aften. Så er det altså tid til aftensmad. Og jeg skal have noget mega lækkert. En af mine yndlings ingredienser, eller råvarer, nok nærmere råvarer, om sommeren, eller når sommeren begynder at komme lidt frem, det er hvide asparges. Og jeg viste jer de her kæmpe hvide asparges, jeg fandt i dag. Så dem skal jeg have med bacon rundt om, og normalt vil jeg lave dem på grill, men jeg har ikke nogen grill. Så jeg laver dem på panden, og bare steger dem sådan hårdt, sådan at det bliver sprudt i det her bacon. Så skal jeg have nogle kartofler i ovnen og nogle radiser, tror jeg. Det bliver en ret lækker sådan sommeraftensmad. Se nu her. Ej, det er så lækkert. Så nu skal jeg i hvert fald ikke have olie på panden. Der er nok olie, eller nok fedt i det her. Gud, min pande er helt skæv. Så nu varmer jeg bare lige panden sådan helt op. Den skal være sådan brandvarm. Og nu kigger lidt til kartoflerne. De er langt fra færdige. Jeg kan lige putte den her bacon i fryseren. Så er panden ved at være varm. Så putter jeg ellers bare de her asparges på panden. Og så skal de altså bare ligge og hygge sig her. Se seriøst, hvor lækkert og sommeragtigt det er. Jeg glæder mig så meget til at sætte tænderne i dem her. Jeg var lige ved at glemme det allervigtigste til kartoflerne. Ketchup. Jeg er, du ved, sådan en type, som bare, gud for jer, der bare elsker ketchup. Altså, sådan kartofler i ovnen og så med ketchup, det er virkelig lækkert. Så det skal jeg selvfølgelig have. Ja. Lad mig lave en taste test på de her gigantiske asparges. Jamen altså, helt seriøst. Det smager så godt. Det minder mig så meget om
sommeraftener i derhjemme med min familie. Mm. Jo. Du skal lige snakke af til min forældre. Nu skal jeg have nogle kartofler med kætter. Det skal jeg seriøst ikke. Og så lige sådan en basse her. Hov, måske jeg lige skulle fortælle, hvad klokken er. Den er blevet ret mange i 8:10. Så det er lidt sent aftensmad, men det er okay. Og nu tænker jeg ikke, at jeg gider se mere, fordi as usual, så går jeg i gang med at se en serie nu. Og spiser min mad. Og så ses vi igen, når jeg skal have min aftensnack. Nu er klokken ved at være 10:30. Og jeg er blevet lidt sulten, så jeg tænkte, det var tid til min aftensnack, som er det samme næsten hver aften. Jeg spiser nogle dadler, og så drikker jeg en kop te. Det har jeg gjort i lang tid, og så har jeg holdt en lille pause, men i hvert fald de sidste par uger har jeg gjort det, og jeg elsker sådan lige... Altså jeg elsker bare at få sådan en lille snack om aftenen, og så synes jeg bare, at dadler er rigtig lækkert, fordi at det er rigtig sødt, og det mætter ret meget. Og så er det et sundt alternativ til en lækker snack. Men jeg tænker i hvert fald, at, eller det tænker jeg ikke, det ved jeg, at det er det sidste, jeg kommer til at spise i aften. Så jeg tror, jeg vil slutte denne her lille vlog, What I Eat in a Day, af. Og så håber jeg, at I har nyt at se med. Jeg har i hvert fald nyt at lave den til jer. Så håber jeg bare, at I vil give den her video et like og et subscribe, så I ikke går glip af mine fremtidige videoer. Skriv gerne i kommentaren, hvis I har nogle videoforslag, så vil jeg prøve at lave dem. Og når det er sagt, så håber jeg bare, at I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej!